først. Kun pigerne nu. Piger, der var larm! En i august på en altan. På Vesterbro, på Ansag. Sammen med Billy snakker jeg om venner hver. Ja, nu er lørdag nat, er vi anden her. Cigaretter, danskvand og gin. Vi snakker meget, siger ingenting. Jeg skynder ned, anlægget spiller. De små hår i nakken rejser sig. Det her nummer, mand, hvor er det pif fra? Der er noget ved lyden af klaveret, der gør, at jeg er transporteret tilbage. Sidste gang jeg hørte de her toner, stod jeg med hænderne i vejret og tog mig. Jeg plejede at flyve langt, langt ud, da verden var tom og DJ'en var Gud. Jeg kan se det for mig nu. Portalen, det er lige nu. Vi har brug for jeres hjælp. Jeg skal se en hånd i vejret for alle herinde. Alle sammen. Og når bilen kommer tilbage, så hopper vi alle sammen. Er I klar? Er I klar? Jeg var 17 år gammel og helt væk i et hav af mennesker, helt tæt, men og jeg er vægtløs nu, helt let. Sekunderne varer for evigt, verden er badet i lys og egentlig. Kender jeg dig ikke, men du smiler og synger. Hele verden kender den her sang. Musklerne spændes, hvad det hele går i gang. Og du visker til mig, tag mig, lov mig, vi aldrig lander. Nu ved jeg ikke kan. Så nu er der ingen steder at gemme sig, mine damer her. Jeg skal se en hånd i vejret, og så jeg to. En hånd, ja det er ned. En hånd op, alle her i en hånd. Noget til muligvis aftens allervigtigste tidspunkt, mine damer og herrer. Det er nu, I viser os, hvad vi skal huske fra portalen. Er I stadig med os? Vi laver lige en lille test. Kan I alle sammen høre mig? Kan I alle sammen se mig? Det er godt, for jeg vil så gerne, så utrolig gerne se en hånd i